Mit navn er Kent Mathiasen. Sådan en torsdag eftermiddag, hvor eleverne hænger i gardinerne, der kan det være svært at få lavet noget almindelig programmering. Nogle gange har jeg så kørt sådan et rollespil omkring en autonom bil. Vi har jo også det her kernefaglige mål med IT-systemernes betydning for og påvirkning af menneskelig aktivitet. Rollespillet går ud på, at der i den nær fremtid er en autonom bil, der kører på en mørk landevej forbi et busstoppested. Pludselig går der en kvinde ud foran bussen. Hun er lige stået af bussen, og bilen katastrofeopbremser, men rammer hende altså, så hun brækker et par ribben. Af didaktiske principper, der kan man sige, at vi har ikke fat i programmering på så vis eller interaktion med IT-systemer direkte, men det er jo mere en holdningsafklarende ting, så eleverne kan lære at tage stilling til, hvad de selv mener og hvad de skal være opmærksom på. Få dem gjort lidt mere skarp på deres IT-holdning. Hvis vi går ind i Becks læringshjul, så er vi jo helt nede i kaos, hvor eleverne kører det hele sted selv, og vi er måske direkte deltagende. Det vi egentlig skal have som underviserens rolle, er, at vi skal hjælpe med en overordnet tidsstyring, fordi eleverne mister simpelthen tidsfornemmelsen. De elsker det her, de synes virkelig, det er sjovt. Forløbet begynder med, at man giver en generel introduktion til biler og autonome biler. Og der arbejder jeg meget med summeøvelser, hvor eleverne bare sidder og laver pararbejde og snakker sammen to og to. Jeg bruger cirka 20 minutter på introduktion, på ligesom at lave en kontekst, så de forstår den verden, vi lever i. Dommerne overstyrer. Grupperne skal instrueres i, at de skal fremlægge argumenter over for dommeren. Man skal passe på, at grupperne ikke kommer op og diskuterer med hinanden. Held og lykke med det.